Og fight. Du tager ham på udholdighed. Vi vil så bare være først. Bare være først. Det vil være slå, Louisa. Slå, Louisa. Gå efter målet og slå på ham. Jeg har en t-shirt. Nej, stop. Break. Hvorfor stop? Op og stå igen. Okay, Kås, du har været meget godt kørende på stamina. Det var det hans t-shirt. Det kan reach. Okay. Nu er begge parter klar. Fuck det lige ud. Fight. Go, fight! Yes. Er du ved at blive træt? Prøv det ind i øvrigt. Louisa, slå på mål! Slå på mål! Slå på mål, Louisa! Så ind igen, okay, break! I skal ind på mig bare. Det er færdig. Okay, det er ikke mig, jeg tænker på. I bliver på adressen. Kom, Louisa. Okay. Fight. Jeg ikke en eneste gang har jeg sådan noget slået ud efter mig. Louisa slår hårdt. Louisa slår hårdt. Louisa slår hårdt. Louisa slår igennem. Break lige ud. Break. Og kås op på madrassen, ikke løb. Op på madrassen, kås. Du slår hårdt. Og fight. Gå, Louisa. Stammerne skal nok komme. Louisa, prøv det. Louisa, kig på målet og slå på det. Kig på målet og slå på det. Go for the nuts! Ja! Så, Louisa, slå målet. Slå målet og spark målet. Spark målet. Ja, du har den, Louisa. Han er som at kaste op. Okay, nu igen.